Velkommen til Ud af en tangent. Så mødes vi igen, Søren. Det er jo ved at være lidt tid siden. Vi har holdt en velfortjent og helt vildt lang pause. Ja. Og det der med at mødes igen, det er jo i virkeligheden det, som dagens program skal handle om. Ja. Det skal handle om... Altså jeg vil sige, jeg har holdt en lidt længere ferie end dig, fordi jeg har intet forberedt til det her. Nej. Og det har jeg jo fået besked på, fordi... Men ro på. Ja. Fordi drivkraften i den her reunion, som vi skal tale om i dag, det er mig. Ja. Det er mig, der godt vil have The Band Back Together. Og så må vi jo se, om der er villighed fra din side også. Om vi kan sælge nogle billetter. Ja, og vi skal ind på mange ting i dag. Men for at... altså det er jo netop det skal handle om det. Det skal handle om, når bands, de efter en pause, vælger at slå pjalterne sammen igen. Altså gendanne et band. Det man også kalder reunions. På godt dansk kalder det. På musiksprog, som vi siger i branchen. Ja, reunions. som vi siger i branchen, så siger reunions, naturligvis. Det kommer selvfølgelig til at foregå på den måde, at, eller ikke selvfølgelig, men som noget nyt, for at pirre din opmærksomhed, hold dig vågen, så har jeg forberedt lavet et lille spil, en lille quiz ind over det her. Ej, det er jeg meget spændt på. Have dit konkurrencegen pirre det en lille smule. Ja. Men i hvert fald, men vi kan jo ikke, det synes jeg i hvert fald ikke, vi kan jo ikke gå i gang med at quizze noget som helst, før vi ligesom bliver enige om, hvad det er, vi snakker om. Ja, vi skal have definitionen på plads. Vi skal have rammerne op. Fordi hvad er det, vi taler om, når man taler om, at... Altså, hvad betyder det, når et band bliver genforenet? Altså, hvad skal være opfyldt? Jamen, altså, der er jo forskellige kriterier, som jeg lige umiddelbart ser det. Altså, for det første, så skal de jo gerne være et... Og vi er jo nødt til at snakke band. Vi kan ikke snakke solister her. Så hedder det et comeback. Det er rigtigt. Ikke? Det er rigtigt. Ja. Det var den eneste. Så det er ikke, en reunion kan også godt være et comeback, men det er først og fremmest en reunion. Altså, de gamle medlemmer mødes igen. Ja. Og det er jo typisk... vi ser det jo oftest ved bands, som har haft en rigtig lang karriere. Der har muligvis været nogle medlemmer undervejs, som er smuttet. Det kan være, at de er røget ind i en periode, hvor de ikke har været så store og kendte. Det kan være, at de er helt gået fra hinanden. Og pludselig så finder de ud af, pensionsordningen den er ved at... Eller hvad ved jeg. Ja. Men at man får tænke, skal vi ikke, vi giver det fandme et skud mere. Ja. Altså jeg vil sige, i min bog, hvis det skal være en reunion, altså en gendannelse, så skal der også have været en opløsning. Ja. Altså, den behøver ikke have været, der behøver ikke have været smækken på døren eller sådan noget. Der skal være en eller anden form for opløsning. Ja. Ellers synes jeg ikke, man kan tale om en reunion. Det kan være reunion af en bestemt line-up af et band. Ja, og nu, det er rigtigt, for nu kommer vi ind på noget omkring, jamen altså, hvor mange originale medlemmer skal være til stede i bandet, for der egentlig er tale om en reunion. Ja. Man kan sige, hvis der kun er ét originalt medlem, så er der ikke tale om en reunion, så er det mere et comeback med gæster. Ja, det vil jeg også sige. Ja, helt klart. Jo, altså jeg synes jo, som udgangspunkt, en reunion skal bestå af originale medlemmer. Men så vil jeg bare lige sige, det kan jo ikke altid lade sig gøre. Nej, og der er også eksempler på, hvor det ikke er, men hvor det stadigvæk er en reunion. Okay. Ja. Skal jeg komme med eksempler? Ja, endelig. Deep Purple for eksempel, ikke? Ja. Deep Purple startede jo i slut 60'erne. Det siger mig ingenting, men... Nej, du har hørt det. Ja, jeg har hørt. Jo, det er mere dit men område, det er fordi, der er forskellige konstellationer af Deep Purple. Det skal ikke udvikle sig til at blive sådan en lang foredrag. Det gør det heller ikke. Okay, det gør det heller ikke. Men Mark 1, som man kalder det, og Mark 2 og Mark 3. Mark 2 er den, der ligesom blev det store Deep Purple, ikke? Med Ian Gillan og Ritchie Blackmore og så videre, ikke? Okay. Og så kom der nye sanger og så videre undervejs til Mark 3 og så videre. Men i 84, der blev der Mark 2 blev gendannet. Okay. Men det blev opfattet som den store reunion af Deep Purple, fordi det var sådan den mest, hvad skal man sige, succesfulde konstellation i rummet. Ja, så lidt for tænkt eksempel, men ja. Det var. Men hvad hedder det? Altså, og en anden ting er jo også, det kan man begynde at diskutere. Altså om man, før man har en reunion, altså du ved, så samler vi bandet igen, og så står vi og kigger på hinanden. Skal der så komme nyt materiale?
Eller skal vi i virkeligheden bare tage en tur mere i Manesien med det samme gamle? Har du nogle holdninger til, om en reunion først er en rigtig reunion, før vi taler om ny kreativitet? Altså hvis man nu for eksempel får bandet samlet igen, og man tager på en stor, succesfuld turné, så skal man i hvert fald melde klart ud. Er det her egentlig bare en one-off? Når den her turné er færdig, I får det kun den her chance. Ja. Der kommer ikke nyt materiale. Så man ligesom, hvad skal man sige, ved det lidt på forhånd, som fan. Fordi det kan gøre, at det bliver det kan blive meget fedt at se det originale band, men aldrig fik set dengang de var store, fordi ens alder og alt det der, ikke også? Ja. Men i dit tilfælde ikke var født endnu i mange... For eksempel, ikke også? Altså, jeg synes ikke nødvendigvis, man behøver at forvente nyt materiale. Nej. Og det er jo også, der er også mange eksempler på, at det nye materiale, reunion-bandet, så rent faktisk får udgivet, måske ikke sådan helt holder niveau. Så det er ikke et krav? Det er ikke et krav. Nej, at der kommer nyt materiale. Nej. Det kan også være en enkelt... Nogle gange, som man faktisk ønsker, der ikke gjorde. Ja, helt klart. Det kan også bare være, at man bliver samlet for en koncert, og så er det ikke. Så som Led Zeppelin gjorde der for mange år siden, ikke? Men der var ligesom, det var på forhånd sagt, der bliver ikke mere end det her. Så et godt label på. Hvad kan I forvente? Hvordan var det nu, det var med det der med at have sådan nogle jamen, det er en helt anden genre jo, det er afskedskoncerter, eller afskedsturnéer. De kan jo vare i årtier. Altså, hvis ikke man kan finde ud af at give slip. Ja. Nå, men det er jo ikke det, vi skal snakke om. Men vi kan måske... vi tager det lidt hen ad vejen. Nu tænker jeg, at vi skal til i gang. Jeg vil have et spørgsmål. Ja, nu får du et spørgsmål. Og vi tager et aktuelt spørgsmål. Fordi i dette år, 2025, der blev bandet, og jeg siger bandet, Alice Cooper gendannet i den originale line-up med en lille, dog en lille men her, fordi at det kan ikke være et helt originalt line-up, fordi en af guitaristerne er simpelthen gået hen og død. Ja. Godt. Men mit spørgsmål er, hvor lang tid har bandet holdt pause? Altså hvis du snakker albumpause. Altså albumpause? Nej, jeg taler ikke albumpause. Jeg taler hvornår fra bandets opløsning til gendannelse. Jamen så er vi jo tilbage i, jeg vil sige 73, 74. Alice Cooper, sangeren Alice Cooper går i solo og udgiver sin første plade i 75. Det er korrekt. Ved du hvorfor at de går i opløsning? Det er faktisk et godt spørgsmål. Ja. Det er jeg ikke sådan helt 100% klar over, hvorfor de egentlig gjorde det. Det er nok måske noget med druk og noget stof. Nej, jeg har faktisk hørt, at det var mere sådan en kunstnerisk ting. Har jeg hørt, at det teatralske tiltalt forsanger... det var, altså, hans navn kender jeg jo dybest set ikke. Fordi, Vincent Damien Furnier. Naturligvis kender du det. Hvad hedder det? Er der andet, du vil? Nå, men hvornår, jeg skal lige høre dig, jeg skal have et årstal, et årstal, eller jeg spurgte faktisk til, hvor lang tid har banen holdt pause. Hvor mange år? Ja, men så bliver det jo 52, vil jeg sige. Ja. Hvis jeg mener, det var 73, de gik fra. Eller 74. 51 eller 52 år. Skal det være så fandens præcist? Ja, det skal, fordi det er jo ikke helt altså det er jo ret vigtigt, at det er præcist. Altså det er jo ikke en quiz, hvor man kan få det næsten rigtigt. Men det var næsten rigtigt. Ja, men jeg vil sige, de udgav den sidste... Du har afgivet dit svar. Var det $1 Billion Babies, der var den sidste? Du har afgivet dit svar. Nå. Du sagde 52, hørte jeg dig sige. Ja. Og det er næsten rigtigt, men det er ikke rigtigt, fordi det er faktisk vores fødeår. Er det 75? Ja, okay. Så de har holdt en pause på 50 år. Ja. Så efter... Det er alligevel lidt imponerende. Ja, det er. At man efter 50 år, så tænker man, altså der altså, du ved, de opsparede midler er væk, ikke? Ja. Og så er vi kommet over på folkepension, og så begynder det at kratte, ikke? Ja. Fordi man kan også, altså, det her, det stiller jo også spørgsmål, hvorfor er det bands egentlig, altså hvorfor gendanner man egentlig et band? Ja, det kan der så mange grunde til. Det kan der være rigtig mange grunde til. Den man typisk, hører, det er fordi, de mangler penge. Ja. Jeg tror ikke på den altid. Jeg tror, det måske i nogle tilfælde kan det godt være, at der er lige nogle ting, der lokker. Ja. Det kan... Jeg håber, og måske er jeg naiv, men jeg tror i langt de fleste tilfælde, så er det sgu fordi, at de enten ikke kan lade være med at spille, eller at de skulle egentlig have savnet det. Ja. Og skal det være, så skal det være nu-agtigt, ikke? Sidste udkald. Ja.
Altså for Alice Coopers tilfælde, så tænker jeg, det må være sidste udkald. Jo, men altså Alice Cooper, bandet Alice Cooper. Bandet Alice Cooper, ikke? Ja, jo, det er det. Altså de har, og det er jo det, fordi du spurgte, hvor lang pause de har haft, ikke? Fordi de har inden for de seneste 10-15 år, har de faktisk indspillet enkelte tracks sammen, og spillet en koncert til noget Record Store Day, eller sådan noget, tror jeg, i USA. Så det er jo mere bare lige, om det var... Men det er første gang i 50 år, at de udgiver nyt materiale sådan på en hel plade, ja. Spændende, vil jeg sige. Det er jo så spørgsmålet, om det kan leve op til forventningerne. Hvis der overhovedet er nogen forventninger. Jamen, jeg vil sige, at jeg har hørt pladen, og jeg er faktisk positivt overrasket. Okay. Fordi den lægger sig i samme genre, lidt skæve, lidt som de tidligere plader, de lavede. Så det er sgu ikke helt dumt. Altså alderen må være høj på... Men altså, Alice Cooper er jo 7-78, ikke? Og de andre vil formentlig også. Okay, deromkring. Ja, vi rykker lidt i genre her. Men tematisk er der måske alligevel... det kommer vi tilbage til. Men næste spørgsmål lyder sådan her. Hvilket Manchester-band, der lagde grund til Britpop-bølgen med forsanger Ian Brown i front, blev gendannet i 2011 efter 15 års adskillelse. Det er... er det ikke... Ja, Ian Brown ved jeg godt. Er det Happy Mondays? Nej, det er det garanteret ikke. Jeg kan ikke huske... Skal du have nogle valgmuligheder her? Er det der, vi har? Det snitter lige lidt af din street cred, at du får valgmuligheder. Jeg kan ikke få én valgmulighed. Jo, vil du have den rigtig eller forkert? Ej, hvad hedder det? Vil du have 4 valgmuligheder? Jamen, Ian Brown, er det Stone Roses? Det er nemlig Stone Roses. Det var godt. Det var godt. Ja, det er nemlig Stone Roses. Ja. Og det sjove ved Stone Roses er jo i virkeligheden, at altså grunden til at sige, at det har en lille smule med Alice Cooper at gøre, det er jo fordi, at Ian Brown jo har en solokarriere, der er meget længere og større, end Stone Roses nogensinde har haft. Men impactet, eller hvad skal vi sige, fra Stone Roses er væsentligt større end Ian Browns. Må man sige. Ja. Og så vil jeg så sige, det er lidt spøjst, at de gendanner, fordi at de så i øvrigt gået i opløsning igen. De i 2017 gik så fra hinanden. Fordi Stone Roses har lavet en god plade. Lad mig bare sige det sådan her. De lavede en god plade, og den var den var sørme også rigtig, rigtig god. Ja. Og så lavede de, efter en masse bøvl og ballade, så lavede de The Second Coming, og den var bare mildest talt middelmåde. Ja. Og så går de i opløsning, og så gendanner de igen, og jeg vil satse på, at de har spillet mest fra den første plade. Ja. Men det er faktisk, den samme historie lidt med The Verve, ikke? Hvor, som også lavede en fantastisk plade. Ja. Måske endda 2 rigtig gode plader, ikke? Og så Richard Ashcroft, som så måske har haft en solokarriere, men ikke har gjort sådan vildt meget væsen. Men de er så også begyndt nu her og har varmet op for Oasis. Ja. Så jeg ved ikke. De har altså ikke sat helt så stort et aftryk som Stone Roses. Skulle jeg mene. Nej, men det er men det var spørgsmål nummer 2, den havde du så. Den vinger, jeg skal lige have et eller andet sted og vinge noget rigtigt her. Det gør jeg lige. Jeg vinger den lige rigtigt. Vi skal jo også have styr på dine point. Til sidst. Så nu har du 50% rigtigt. Men du har været inde på det. Fordi der er jo nogle reunions, som jo ikke afstedkommer andet end en enkelt koncert. Jeg tillader mig at kalde det for en reunion. Selvom der hverken er en turné, eller om der er udgivelse. Men i hvert fald. Led Zeppelin gik jo hver til sit. 4. december 1980, efter Jason Bonhams død. John Bonham. Undskyld. Og så i 2007, der optræder de så sammen igen til en enkelt koncert i London, der er foreviget på livealbum og video... Celebration Day, ja. Men hvem eller hvad var koncerten i virkeligheden en hyldest? Var det Celebration er jo en hyldest? Ja. Hvad eller hvem hyldede den her koncert? Det var en hyldestkoncert til Ahmet Ertegun, som var præsident for Atlantic Records, og ham der egentlig hjælp eller opdagede Led Zeppelin og fik dem lanceret på Atlantic pladselskabet og fik dem til at slå igennem i USA. Ja. Det er godt sådan, den havde troede jeg måske alligevel kunne næle dig i din egen baghave, men det kunne jeg så ikke. Nej.
Du kan ikke bryde de her hegnspæle ned. Nej. Nej. Der skal mere til. Nej, men apropos det her, altså hvor meget skal der til, før vi taler om... Altså er det okay at tale om reunion, når det bare er for one night only? Men det ene eller andet sted, synes jeg. Det synes jeg egentlig godt, man kan kalde. Altså igen det der med, som jeg sagde før, er man klar på præmissen? Ja. Så synes jeg godt, man kan kalde det. En one-off reunion, ikke? Ligesom Pink Floyd gjorde der til Live Aid. Ja. Altså, selvom de fik tilbudt milliarder af dollars for en turné, så sagde de, det kommer ikke til at ske. Vi gør det for et godt formål, og det er det. Ikke? Ja. Altså, jeg har faktisk stor respekt for Led Zeppelin i den her, fordi at de efter John Bonhams død, så bliver de også enige om det her. Altså, det her firkløver, som bare totalt godt samspillet, det bliver aldrig det samme. Så jeg synes, det er utroligt stærkt. Og jeg synes jo, at der er noget symbolsk over, du ved, hvem der spiller trommer. Sønnen, John Bonhams søn. Ja, John Bonhams søn, der spiller trommer. Altså, du ved, så giver dem det mening, og ringen er sluttet og alt det her. Det kan jeg virkelig godt tillade dem. Ja. Det er, og de spillede pissegodt. Altså, det er jo ikke sådan, at... Ja. Nej. Nu skal vi over i en anden genre. Det er måske ikke et spørgsmål, du er så vild med at få det her, men hvilket af nu får du 4 valgmuligheder. Hvilket af disse boybands er ikke blevet gendannet efter deres opløsning? Ikke blevet gendannet. Så får du 4 valgmuligheder. Er det Take That? Er det Westlife? Er det Backstreet Boys? Eller er det NSYNC? NSYNC. Jamen altså, ja. Take That har været gendannet, men uden Robbie Williams. Så vidt jeg ved. Fordi han var vist med i noget one-off et eller andet, sådan noget, men ikke sådan en rigtig reunion. Westlife, og så siger du Backstreet Boys. Backstreet Boys er NSYNC. Og jeg ved fandme ikke, hvad jeg skal sige. Altså hvis Take That, hvis det ikke tæller som en reunion, fordi de ikke var med alle 5. Ja, det er godt. Jamen, nu bliver det sådan noget... Du skal satse noget her. Ja, du har 25% chance. Det er altså band, som ikke er blevet gendannet. Ikke er blevet gendannet. Ja, så vil jeg sige... Så tror jeg, Westlife. Den får du ikke rigtigt. Desværre, det var NSYNC. Har jeg misset en Westlife reunion? Du har misset. Er det det, du siger? Ja, det har du. Men jeg synes, det er interessant, det her. Fordi boybands, det er jo voksne mænd, der går ind. Og, jeg synes, der er et eller andet over det. Hvor jeg altså, er det okay for et boyband? Altså, er der ikke vis udløbsdato på sådan en boyband? Jo, man kan jo ikke, det er jo ikke et manband. Nej. Altså, det synes jeg er lidt mærkeligt. Ja, men det er jo, altså boyband er fordi de jo, men okay. Ja, man kan sige, det er jo ofte, så er det sådan en vokalgruppe. Ikke? Altså, jo. Der er jo ikke rigtig nogen af dem, der spiller, og måske lige Take That med Gary, hvad hedder ham der, Barlow, spiller klaver og sådan noget. Men ellers er de jo sådan, de står de på række og synger. Jo, danser, men det der er ved boybandet, det er jo, at der skal være noget for enhver smag. Og når jeg siger smag, så er det jo teenage og præ-teenage pigers smag. Men det er så kvinder i overgangsalderen typisk, som kommer til. Jo, men det er jo sikkert dem, der har fulgt med. Ja, det er men dengang, der var det jo sådan den lille frække og den bad boy og den kloge. Nu er de jo alle sammen bare den samme type. Nu er de jo alle sammen bare 50 plus kører havetraktoren rundt søndag formiddag. Altså, de er jo enten i den samme form. Ikke meget bad boy over det der. Nej, det er der sgu ikke. Det er der sgu ikke. Men okay. Men altså har du dit publikum, så er det selvfølgelig... Jamen, det skulle lige til at sige. Altså, hvis folk gerne vil se det, så er det sgu fair nok. Altså. Ja. Men det er da rigtigt, altså. Ja. Det, de blev kendte på, er måske lidt svært at sådan... Og genskabe, eller jeg ved ikke lige helt. Men så er det jo, man kan sige, så er det jo i hvert fald en... Altså, hvis man starter med at lytte til et af de her boybands, altså før man egentlig vidste, man havde en seksualitet, og så indtil man bliver 50 plus, så er det er jo en livsledsager, man har, eller hvad skal man sige. Det må være dejligt, de bliver gendannet, så tænker jeg. Jamen, det tænker jeg også. Altså, så har jeg lige hurtigt spørgsmål til dig, om New Kids on the Block, blev de nogensinde gendannet? Eller hvad?
Fordi det kan jeg ikke huske. Måske op i 90'erne? Eller? Jeg vil helst ikke modtage spørgsmål fra din kant i det her. Nå. I hvert fald ikke så lang tid. Quizzen kører? Ja. Nej, okay, fair nok. Så, fordi jeg har jo... Ej, det er også dumt. Men jeg har jo et boyband... nej, det har jeg ikke. Nej, undskyld. Jeg tager næste spørgsmål. Mm-hmm. The Smashing Pumpkins. Ja. Ja, dem elsker du. Blev gendannet i 2005 og udgav albumet Zeitgeist. Mm-hmm. Men hvorfor kan man måske ikke kalde det for en egentlig reunion? Var det noget med det der projekt, der hed Swan, at det også var nogle af medlemmerne, der var med der? Eller var det? Ja, men det er ikke det, der er svaret. Nej, det kan jeg godt se på dig. Ej, det er også lidt tricky spørgsmål, kan man sige. Nå. Men du kan godt. Kan jeg det? Måske kan du sjuste dig frem til det. Hvorfor man ikke kan kalde det en egentlig reunion? Ja. Jamen, det er fordi, men det er jo nok fordi, at der ikke alle originale medlemmer er med, men de har kørt, altså, han har kørt videre med navnet Smashing Pumpkins, men det er ikke line-uppet fra Melancholy. Det er korrekt. Det er simpelthen korrekt. Okay. Det er svaret. Det er dog, altså det vil så sige, det er faktisk Billy Corgan og trommeslager Jimmy Chamberlain. Mm-hmm. Men hvad hedder det? James E. har, og så Darcy. Ja, var ikke med. Ritsky var ikke med. Ja, men de bruger stadig navnet. Ja, det gør de. Ja. Og de bliver så genforenet. Og her er der måske i yderligere, fordi de går så i opløsning. Eller hvad skal man sige? De bliver der bliver lagt et ekstra medlem på i 2018, hvor James E. har så kommer ind. Mm-hmm. Så synes jeg egentlig bedre, man kan tale om en egentlig genforening. Eller sige. Men ellers så er det jo bare, så er det jo genoplivning af navnet. Ja, og det er jo Smashing Pumpkins, ikke? Lige præcis. Ja. Og det er der, jeg egentlig godt vil hen, det der med, jamen, altså, kan man, lad os så sige, der er jo andre bands, hvor frontman er blevet nærmest synonym med bandet. Kan man så bare skifte ud og gøre, hvad man vil, altså? Jamen, det er der nogen, der gør. Ja, altså Alice in Chains for eksempel, ikke, som har fået en anden forsanger, ikke? Jo, men når der kun er én, du ved, hvis nu de er sådan flere, altså 50% af bandet, der... Ja, så synes jeg ikke rigtigt, det er sådan... Altså, jeg synes ikke rigtigt, det er en reunion så, på den måde. Altså, så kører man kører bandnavnet videre med andre medlemmer. Og altså, der er vel egentlig ikke den store forskel andet, end at et aktivt band skifter et medlem ud. Altså... Jeg kan komme til at tænke på Entombed, altså det der svenske dødsmetalband, som røg ud i en eller anden navnetwist, og hvor det ender med, at bliver splittet op i Entombed og Entombed AD. Det er jo sådan noget twist om, hvem har lov til at bruge navnet. Det er værre bræller. Ja. Nå. Jeg giver det simpelthen point for den her. Altså, selvom du ikke lige kunne huske bandmedlemmernes navn, men fair nok. Du var tæt på. James E. har kunne jeg huske. Ja. Det næste spørgsmål starter jeg lige med det citat. Mm-hmm. The guns have fallen silent. The stars have aligned. The great wait is over. Come see, it will not be televised. Med disse ord blev hvilket bands reunion tour annonceret? Kan jeg få et år? 2025. Oasis. Korrekt. Præcis. 15 år efter opløsningen i 2009. Det var faktisk et gæt. Jamen, det ved jeg godt. Men hvis du lytter til det alligevel, altså, the guns have fallen silent, så ved man jo så, the brothers are back. Der har været krig, ikke? Ja, der har nemlig, ikke? Og så videre, ikke? Altså, og stjernerne har... Men det er rigtigt. Og det er jo en af de aller største reunions, jeg lige at sige nogensinde, altså på mange måder. Ej, det passer ikke. Der er jo andre store. Men den her, den har været virkelig, ventet. Ja. Og billetsalget er gået helt bizarrt. Og så tager de afsted, brødrene, og de der 2 medlemmer, man ikke aner, hvem er. Ja. Hopper ind i bussen, og så tager de afsted. Men der var jo 3 andre medlemmer også, men dem ved man heller ikke. Nej. Det kan du selv høre. Jeg aner ikke, om 2 eller 3. Jeg ved Bonehead, Alan White på trommer, men han er vist ikke med. Ja, jeg ved det ikke. Altså, det er jo en reunion af Noel og Liam i bund og grund, ikke? Fuldstændig. Ja.
Det er brødrene falder hinanden om halsen og sætter sig ind i bussen og kører. Ja. Og så må de andre fandme bare følge efter. Ja, det er fuldstændig ligegyldigt, hvem der står og spiller ellers. Og de tager så afsted. Og de har lovet, eller de har sagt, eller hvad de nu har, at der kommer ikke nyt. Der kommer ikke nyt kreativ for dem. Det bliver bare en walk down memory lane. Ja. Så tænker jeg, altså det må da undskyld mig, for sådan da, det må da være kun udelukkende for pengenes skyld. Der er jo ingen, der kan jo ikke være andet. Eller er det for fansens skyld? Eller hvorfor gør man det der? Jeg ved det ikke. Altså, det må man skulle spørge dem om. Altså, altså, der er ingen tvivl om, at økonomien i det kan nok være lidt tillokkende, tænker jeg. Jeg tror, de scorer åndssvage mængder på det der. Det gør de. Altså, på nær måske, jeg ved ikke, hvad de andre, dem vi så ikke kan huske medlem, de får nok lidt løn, ikke? De får lidt løn. Ja, men altså, det er jo ingen tvivl om, at det er vanvittigt mange penge, der bliver omsat der. Altså, jeg så Liam Gallagher spille en koncert, sådan han har jo haft det her High Fly, hvad fanden var de hedder? High Flying Birds. Ja, eller noget der. Ja, og det er jo også fint nok, og det var der også. Nej, det var Noel, der havde det, var det ikke? Nej, jeg tror, han havde BDR. Jeg kan ikke huske, hvem der havde BDR. I don't know. Men i hvert fald, man går ind og ser sådan en koncert der, så står man bare og venter på, at Oasis-nummerne kommer. Og det gjorde de. Og det var meget fedt. Ja. Var du til Blur eller Oasis? Jeg var faktisk, altså, nu kom Blur jo en del før Oasis, og der kunne jeg godt lide Blur. Men jeg hørte også Oasis. Altså, du tror, du har ikke taget stilling? Jeg kunne sagtens, jeg kunne godt rumme begge. Okay. Ja. Altså, men jeg var til Oasis-koncert i Forum der i 97, da de spillede derovre. Var døv i 3 dage efter. Det er ikke engang løgn. Altså, jeg er kæmpe Oasis-fan. Jeg kunne intet høre. Jeg var klart på Oasis-vognen der. Den dumme Oasis-vogn. Ja. Nå. Men den får du selvfølgelig også point for. Mm-hmm. Gættepoint. Glædeligt. Men glædeligt. Godt. Ja. Hvilket band blev gendannet i 2008 efter opløsningen i 94, vi skal lidt tilbage, og udgav comeback-albummet The Block? Det skal du kende. The Block? Ja. Hvorfor skal jeg kende det? Nej, det er ikke noget trickspørgsmål. Det er som hvornår siger du, de blev... De blev opløst i 94, så vi er faktisk et stykke tilbage. Ja. Er det noget hiphop? Er det noget et eller andet? Vi er over i en genre, vi har berørt lidt tidligere. Det er relativt unge medlemmer i bandet. Stadigvæk også... altså... også i 2008. Relativt. New Kids on the Block? Ja, det er selvfølgelig New Kids on the Block. For delen, der kom de sgu da. Ja, der kom de nemlig. Der kom de sgu da. De er selvfølgelig blevet gendannet. The Block. Ja. Og ikke nok med det. Jeg mener faktisk, de har udgivet en plade for relativt nyligt. Er det rigtigt? Ja. Det er i hvert fald her i... og jeg tror næsten, jeg kan huske navnet på den også. Hvad filen er det nu, den hedder? Ja. Og det jeg synes, det er lidt sjovt, at Mark Wahlberg, som er jo en ret stor skuespiller, at han gider det der, det forstår man jo ikke. Men jeg tror, han hygger med det. Jeg tror ikke, han har brug for penge. Nej, de andre, de er bare sådan lidt, kan vi... Ja. Mark, vil du ikke nok? Ja. Jo, det tror jeg, de har bare stået og hævet ham i ærmet. Ja, lige præcis. Ja. No. Okay. The Block. Ja. Nå. Det er gået min næse forbi. Er det virkelig det? Ja, okay. Ja, det er lidt... Jamen, vi hopper videre til næste spørgsmål. Og her skal vi ind på, hvad var årsagen til, at Rage Against the Machine måtte afløse resten af deres reunion-turné i 2022? Og den hedder jo et Public Service Announcement Tour. Kan du den sådan off the bat? Det vil sige, de holdt faktisk et par koncerter. Ja. Og så aflyste de. Ja. Og hvorfor gjorde de det? Hvorfor gjorde de det? Vi kan ikke bruge sådan en lam undskyldning som corona, fordi der var det. Altså, jeg kan give dig nogle... Hvad mener du sådan lige kan det? Nej, ikke sådan lige... Nej. Altså, bandet blev enige om de politiske budskaber på scenen. Forsangeren kom alvorligt til skade. Ja. Der opstod tekniske problemer med at få lydudstyret til at fungere på flere arenaer. Eller der blev indført turnistop på grund af covid-19-restriktioner. Jamen, du siger 2022?
Ja. Var det ikke allerede indført allerede i 2021? Altså, jeg tror ikke på den der med tekniske problemer og lyd. Det tror jeg ikke på. Jeg tror heller ikke på, at de var uenige om politisk ståsted. Det tror jeg faktisk aldrig, de har været. Og så var forsangeren Zach, han kom til Zach de la Rocha. Ja, han kom til skade. Den tror jeg måske mere på, men jeg kan ikke huske det. Og den sidste, den er jo selvfølgelig rimelig plausibel. Og også, jeg tror faktisk, jeg siger den med covid. Det er forkert. Det forholder sig faktisk sådan, at Zach de la Rocha, han kom til skade under en koncert i Chicago, og så må han gennemføre showet, og de efterfølgende show siddende ned. Altså siddende. Ja. Og hvis man har været til en Rage Against the Machine-koncert, så er det en tam oplevelse. Lad mig bare sige det sådan der. Altså, han rev en Achilles-scene over med. Okay. Så den her længe ventede i øvrigt reunion-tour der, den bliver de simpelthen nødt til at aflyse. Bad luck. Men okay, så det var så alvorligt. Det er jo ikke sådan, at de kunne holde et par ugers pause, og så kom... Nej. Nej, okay. Aflyst. Nå. Ja. Det var jo sådan en band, som man i hvert fald i mange år gik og ventede. Jeg ved ikke, om man kan tale om... altså i hvert fald mange år, hvor de ikke var opløst, og hvor man bare ventede på den næste plade, og den lå og gærede og gærede. Men de har jo kun udgivet 3 plader og sådan noget på 25, 26, 30 år eller sådan noget. Ja. Jeg har faktisk set Rage Against the Machine i dengang. Ja. I Aarhus? Nej, det var på Midtfyns Festival. Nå, jeg har set dem i Aarhus faktisk. Okay. Før de sådan rigtig... Ja, det passer faktisk ikke, fordi Tool varmede op. Det var en vanvittig koncert. Ja, det var vanvittigt. Det var før, de blev rigtig store. De var fuldstændig... Rage Against the Machine var slået igennem. Tool var ikke endnu. Nej, okay. Helt mad. Ja. Men det vidste vi jo ikke dengang. Nej, vel? Det vidste vi jo ikke. Nej, men det kan man fortælle sine børn om. Yes, lige præcis. Ja, jeg tror, jeg mixer lige mine spørgsmål lidt op, kan jeg mærke. Mixer den op. Ja. Mm-hmm. Godt. Da ABBA officielt blev gendannet i 2021 efter næsten 40 års pause, hvad var det mest bemærkelsesværdige ved deres comeback-koncerter i London? Ja, det var sådan noget Avatar. Altså, det var jo ikke dem, der var der. Der blev bygget et helt arena, og så sådan et AI-genereret... Ja, det er jo sådan et Avatar-show, ikke? Hvor der er brugt en masse teknologi, så... Altså, det er ikke helt rigtigt. Ja, det er det. Nej, fordi det er ikke Avatar, men Avatars. Ej, undskyld. Du får den selvfølgelig. Men det bliver de faktisk kaldt. Det bliver de kaldt. Ja. Det er ikke mig, der har fundet på det. Nej, men det er Avatars. Ja. Altså, og det, nu begynder de jo, altså, hvad skal vi kalde det, altså, de teknologiske muligheder åbner jo for at stort set hvad som helst kan gendanne. Ja. Så, nu mit spørgsmål til dig, og det er uden for kysten. Lad os nu sige, at du skulle til sådan en Avatar-koncert. Du kan ikke rigtig se forskel. Det kunne man vist nok godt med arbejde. Sådan, altså, jo, men om 10 år kan du ikke. Ja, og man skal også lige huske at sige, at arbejdsmedlemmer var til stede ved de koncerter, ja, og de også og i live, lever stadigvæk. Og så videre, der er også noget i det der, ikke? Ja, men lad os nu lege med tanken om, at du i principielt set kan genopleve, hvilket band det nu skulle være, og gå til koncert med sådan en flok avatars, der du ikke rigtig kan se forskel. Hvem vil du helst til koncert med? Og det er et quizspørgsmål, du får ikke point for det. Udover de point, som jeg dømmer dig med. Sådan. Hvem vil jeg helst til koncert med? Altså... Hvilken reunion vil du egentlig helst? Vi holder den til reunions. Hvorfor? Det ved jeg ikke. For at løsne din kreative overlæg op. Det handler vel om, at hvis du kunne se en koncert... Ja. Eller, okay. Ja. Fair nok. Eller, ikke? Skyd. Godt. Ja. Jeg tror, at... Og du siger, jeg kan ikke se forskel. Nej, altså ja. Du får okay, jeg skal prøve at gøre det så nemt for dig. Nej, men jeg forstår godt. Du skal ikke bruge penge på det. Det er ikke sådan, at nej, vi vil hellere bruge penge på noget andet. Du får den her billet. Du kan godt den dag. Godt. Kan vi ikke prøve at tage det bare sådan teoretisk? Jo. Og det er tidligt på aftenen, så du bliver ikke træt. Nej, jeg forstår godt. Okay. Jeg oplevede jo Kiss reunion i 96 og 97 og alle de andre reunions der. Ja. Men hvis jeg kunne opleve noget gå tilbage, så skal det være en koncert med dem fra 75 eller sådan noget, tror jeg. Ja. Deres 75 turné. Det gad jeg godt. Det gad du godt. At kunne opleve, altså sådan troværdigt. Ja.
Fordi der skal eddermame ikke ret meget til, før det ikke er troværdigt. Altså før det ser det skal ikke glitche meget i Matrixen. Præcis. Der skal ikke være for få pixels. Der var ellers, altså i 75 var der ikke så mange pixels. Nej, så men det skal vi tænke på. Ja. Men det er jo interessant det der, ikke? Fordi at vi sidder jo her i vores alder. Vi har sgu været til mange koncerter i vores liv, ikke? Og så kan man godt grine lidt og gøre lidt nar af de der hologramkoncerter, der er blevet, altså Elvis og hvad ved jeg også. Ja. Men på den anden side er det, altså om 30 år, så er alle de her, så er alle døde. Altså alle dem, som, hvad skal man sige? Som du nogensinde har hørt. Ja. Jeg vil godt sige værd, ikke? Men altså, du vil ikke kunne komme ind og se Alice Cooper. Du vil ikke kunne komme ind og se Rolling Stones. Det kan du snart heller ikke mere, men trods alt. Du vil ikke kunne komme ind og se Paul McCartney. Du vil ikke kunne, altså Elvis har man jo ikke kunnet i mange år, men alle dem, som AC/DC og pokker ved jeg, de lever ikke om 30 år. Nej. Så, men musikken kan måske godt stadigvæk om 30 år. Jo, men det er jo ikke bare musikken her. Nej, men det ved jeg godt. Ja. Men legenderne og billederne har vi stadigvæk, og historierne, og kæft, hvor kunne det være fedt at se dem dengang, ikke? Og sådan noget. Og så kan man selvfølgelig sige, jamen, ja, det er ikke den ægte vare, men du kan faktisk til en vis grad genskabe en oplevelse, som fremtidige generationer måske kan få en indtryk af, hvordan var det dengang. Og på den måde synes jeg faktisk ikke, at jeg er så afvisende over for ideen om de her teknologikoncerter. Nej. Det tror jeg egentlig ikke. Det er bare fordi, det er relativt nyt, og vi synes, det er fuldstændig mærkeligt. Ja. Men jeg tror, at det bliver almindeligt. Ja. Og så kan man selv bestemme. Man kan opleve hvad som helst. Ja. Ikke? Jo. Jeg sidder lidt tænker over. Jeg sidder lidt tænker over på min helst. Altså, jeg gad godt sådan vælte ind på sådan... Nu stiller du selv spørgsmål. Undskyld, jeg stiller ikke mig selv spørgsmål. Det er lige meget. Hvad jeg synes er lige meget i den her sammenhæng. Ja. Godt. Godt. Næste spørgsmål. Hvilket band gendannede sig for første gang i 2009 for en turné, og så gendannede de sig igen i 2023 og kom med et nyt album, der hedder The Ballad of Darren. Så 2 reunions. En i 9 og en i 23. The Ballad of Darren. Det siger mig et eller andet, det der, men jeg føler mig lidt blank, faktisk. Ja. No. The Ballad of Darren. Det er garanteret en indie-band, tror jeg. Et indie-band? Ja, hvis jeg kender det ret, så er det sådan noget indie et eller andet, som jeg ikke er så stærk i. The Ballad of Darren. Okay, pladetitlen siger mig noget. Ja. Jeg har hørt den. Jeg kan bare ikke forbinde det til... Nej. Det er ikke mere indie, end at vi har været en lille smule inde på det tidligere. I det her afsnit? Ja. Shit. Ja. Happy Mondays. Nej, det var ikke det, jeg sagde. Det var faktisk lige præcis det, du sagde. Ja, men er det rigtigt? Nej. Det er naturligvis Blur. Ja, selvfølgelig. Ja. Så det... Ja. Den får du ikke points. Nej, det havde jeg heller ikke fortjent. Men ja. Ja. Men det er, ja. Okay. Ja. Vi tager lige et engelsk band mere. Mm-hmm. Sex Pistols. Ja. Gik i opløsning i 78 efter at Sid Vicious nappede sig en ordentlig overdosis heroin. Ja. Men hvor mange gange er bandet blevet gendannet siden? Ja, det er så uden Sid Vicious, kan vi jo så jeg tror fast, ikke? Første gang var nok i, hvad har det været? Det var i 90'erne. Kan det have været 96 eller andet, der siger mig? Du behøver ikke at komme med årstallet. Jeg skal bare have et tal på, hvor mange gange. Nå, men jeg prøver at synes frem. Ja, det er bare fordi, hvor mange gange har det været gendannet? Din processor nogle gange bliver lang. Jeg aner det faktisk ikke. Jeg ved, altså jeg kender til én gang. Ja. Og hvad de ellers har lavet, er jeg egentlig fuldstændig fløjtende ligeglad med. Men lad os bare sige 2 gange. Det er ikke helt rigtigt. 4 gange. 4? Men du skal dog have et anerkendende nick for dit 1996, for det er nemlig rigtigt. Det var første gang. Ja. Og så vidt jeg husker, så spillede de på Roskilde og blev kylede flasker efter. If you continue to throw bottle, we will leave the state. Jeg kan huske, Ja, og der er jo noget her. Altså,
altså nogle genre, eller det var, altså jeg synes jo, det var helt uhørt, at sådan et banebrydende punkband, som var så anti-establishment, kastede sig ud i en reunion. Ja. Jeg forstår helt ærligt godt de flasker, der fløj. Ikke, de kunne slet ikke bære det. Altså, Nej. Og der er nogen, der bare skal lade historien være historie. Ikke? Fuldstændig. Og særligt der. Særligt. Synes jeg måske nok. I øvrigt, så mener jeg, at... hvordan var det nu, det var? Nogle af de... Hvem var det? Der Johnny Rotten har spillet i noget sådan faktisk okay sådan hvad fanden var det nu, det var? Altså, det havde sådan noget Public Image Limited, men det var i 80'erne. Ja, men det var da egentlig meget godt. Var det? Ja, det synes jeg faktisk. Nå, jeg kan ikke huske det. Nej. Eller... Ja, der er noget med, altså jo, og så er der det der med, altså 4 gange alligevel. Altså, er det ikke at råbe, altså kan man? Der synes jeg netop, at der sådan går lidt i den der mistanke om det er for penge. Ja. Altså der har man det der hedder en kort økonomi. Ja, altså, der er ingen 5-årsplaner der. Nej, det er der ikke. Der har man brændt det hele af, og så tænker man, shit, vi er nødt til at gøre det igen. Ja. Fordi de har jo heller ikke udgivet nyt, så det kan heller ikke være sådan, hvad skal man sige, kreativitet og kunstnerisk, der har drevet det, vel? Altså. Og jeg ved ikke, om der er nogen, der har lyst til at, altså om det er sådan noget for publikums skyld, altså, men det er de åbenbart ikke, for publikum står bare og hiver flasker op på scenen efter. Ja, det kan det jo, de står bare og råber af dem. Det kan det jo ikke rigtig blive. Nej. Nå. Vi hopper videre til næste spørgsmål. Da The Police blev gendannet i 2007, hvad var det mest omtalte problem under turnéen? Du får 3 valgmuligheder, fordi du er lidt blank, kan jeg se på dig allerede nu. Ja, med de hjernen, der kører. Det er bare det. Nå, så får jeg sådan et distant... Der er overhovedet ikke nogen hjemme derinde. Okay. Jeg vil gerne have de 3. Du vil gerne have de 3. Okay, godt. Den første mulighed er, de kom til at optræde som The Police Tribute Band i Japan ved en fejl. De nægtede at spille Roxanne på hele turnéen. Eller Sting og trommeslager Stuart Copeland skændtes offentligt efter den allerførste koncert. Jeg tror mest på den sidste. Er det dit endelige svar? Altså, Police Tribute Band, er det virkelig et kæmpe problem? Altså, jeg vil nok sige, at hvis de skændes internt, det er nok der er det jo et problem internt i banen, så jeg siger, at de skændes. Okay. Det er også det rigtige. Fordi Copeland her, trommeslageren, kaldte deres første show, I quote, a big mistake, og hånede Sting åbent dagen efter den første koncert på sin blog. Altså på den blog. Det er en skidt start, ikke? Så kommer man lidt skidt for land. Ja. Og så er det jo spørgsmålet også melder sig. Altså, måske skulle man, inden man går i gang med at gendanne et band, husk på, hvorfor var det nu, man gik i opløsning. Måske man lige skulle tage sommerhuset et par dage sammen, og lige se, hvordan er viben. Ja, for det undrer mig da en lille smule, at den ikke var på plads. Ja. Altså, de vil ikke sådan møde hinanden første gang, de står på scenen der. Altså, det har de selvfølgelig ikke gjort. Og lige været på øver op til. Ja, det tænker jeg. Ja, det er skidt. Ja, fordi altså, det er vel lidt ligesom med sådan ægteskaber. Altså, det er også lidt, altså, at remarry efter sådan en skilsmisse der, det er vel også de færreste, der lykkes med det. Ja, det har jeg sjældent hørt om. At det, hvis man er smækket med døren, så kan det være svært at få vredet åben igen. Ja. Men mindre selvfølgelig, der er penge, der trækker. Præcis. Nu får du et lidt let spørgsmål. Apropos, vil jeg næsten sige, smækken med dørene og interne gnidninger i banet. For da Guns N' Roses, vi kan jo ikke komme ud om Guns N' Roses i den her sammenhæng, de blev gendannet i 2016, der manglede der et par stykker. Et par originale medlemmer. Ja. Hvem? Altså, Steve Adler, trommeslager, ikke? Var ikke med. Ja. Og nu skal de tænke, Gilby Clarke var jo heller ikke med. Men du siger originale medlemmer. Jeg siger originale medlemmer. Ja, så er det Gilby Clarke. Ja, var det Duff? Var Duff med i den reunion? Jeg prøver virkelig at have sådan et ansigt, som ikke udtrykker noget som helst. Jamen, det er jo ikke nogen, der kan se. Ja, det kan jeg, men lytterne kan jo ikke. Ja, nej, men Steve Adler var ikke med. Altså, det tror jeg ikke på.
Hvornår siger du, det var? I 2016. Ja. Men altså, var Duff med der? Jeg er nødt til at sige Gilby Clarke og Steven Adler. Ja. Pokkeren hedder. Ja. Den kan jeg ikke give dig point for. Men prøv at høre. Slash var med, Axl var med. Duff McKagan var med. Ja. Hvem mangler? Ej, nu må du stoppe. Izzy Stradlin mangler. Izzy Stradlin, er det ikke også ham? Nej, så er jeg Gilby Clarke. Du sagde Gilby Clarke. Jeg tænkte, det var ham, det billede, jeg havde af ham i hovedet. Men det var ikke det billede, jeg fik, da du sagde Gilby Clarke. Nej. Det var ikke Izzy Stradlin, jeg fik i hovedet. Det kan jeg så set godt forstå. Nej, hvorfor fanden siger Gilby Clarke? Jeg ved det. Hvad foregår der? Ja, hvad foregår der? Ej, det var da ufatteligt. Jeg tror, det er det nemmeste spørgsmål. Prøv. Nej, jeg spoler den ikke tilbage. Jo, vi spoler tilbage. Nej. Vi klipper det her ud, og så tager vi spørgsmålet for... Nej, det gør vi ikke. Ej, men altså, det gør vi kan jeg nemlig. kage rundt i det? Det gør vi nemlig ikke. Det er jo selvfølgelig givet beklaget. Izzy Stradlin. Ja, jeg har set den igen. Nej, det kan jeg simpelthen ikke. Du gætter forkert også, selvom du kender svaret. Nej. Men, og her er det jo utilgiveligt. Ja. Og hvis vi skal ind omkring det der med at udgive nyt materiale efter sådan en reunion der, der synes jeg jo... Nej, undskyld lige et øjeblik. Nu skal jeg lige passe på, hvad jeg siger. Fordi Chinese Democracy kom før det. Ja. Det er rigtigt. Undskyld. Ja. Den lader vi ligge. Ja. Godt. Yes. Og der var jo kun Axl med som original. Ja. Og så var der alle mulige andre typer. Ja. Okay, det synes jeg var lidt rart, at du lige svarede forkert på den. Ja, det synes du nok. Det godter jeg mig lidt ved. Nå, men jamen lad os da komme videre. Nu skal I se her. Den var der. Godt så. Hvilket band blev gendannet i 2010 efter sin opløsning i 97 og udgav pladen King Animal? Nyt materiale. King Animal. Skal du have... Det siger mig også et eller andet, King Animal. Ja. 2010. King Animal. Havde du et par forslag? jeg kan give dig... hvordan skal jeg... Vil du have... Ja, du får et par forslag. Nu siger jeg det som det er. Altså, det er grunge bands. Jeg kan også bare sige, at det er et grunge band. Jamen, jeg tænkte på Soundgarden. Okay, vil du have 4? Vil du have 4 muligheder, eller hvad? Kan ikke bare få 2? Nej. Selvfølgelig kan du så 4 så. Kom okay, godt. Er det Tad? Er det Screaming Trees? Er det Soundgarden? Eller er det Alice in Chains? Alice in Chains. Den kan jeg ikke give dig på. Nej, er det Soundgarden? Det er nemlig Soundgarden. Men når du siger Alice in Chains, mener du så i virkeligheden? Ja, det gør jeg faktisk. Ja, det er jo dem, jeg har billedet af. Ja. Ej, for jeg kan se pladen foran mig. Yes. Og den og desværre kan man sige, altså efter en af bandet går så i opløsning igen i 2017 efter Chris Cornells tragiske selvmord, man kan kalde det for det kan man godt. Jo, men det jeg så synes er en lille smule sjovt, det er at de tilbageværende medlemmer, og dem kan jeg så ikke lige navne på. Det burde jeg jo egentlig. Nej, det kan jeg ikke. De har så senere optrådt under navnet Nude Dragons. Og hvorfor tror du, de hedder Nude Dragons? Det er ikke et spørgsmål, det er et ekstra spørgsmål, det er et tillægsspørgsmål. Nude Dragons. Ja. Nude Dragons. Der er nok en eller anden reference til noget gammelt. Det er faktisk ikke så dybt den der. Nej. Det er bare at bytte rundt på bogstaverne i Soundgarden. Clever, ikke? Okay, et anagram. Ja. Og med en kvindelig sangerinde, jeg har ikke hørt det. Nej, det har jeg heller ikke. Jeg tænker, det lyder spændende. Forestiller mig. Måske. Ja, måske. Men den får du... Det finder vi aldrig ud af. Det får du heller ikke point for. Ej. Anywho, vi kommer nu til... det der med forsangeren. Er det ikke altid, altså i sådan nogle reunions her, skal vi ikke... Kunne man gå så langt som til at sige, at det er rimelig vigtigt, at forsangeren er med på den her reunion, ellers så... Jamen, vi definerede jo starten af de reunions, det er altså i videst mulige udstrækning original medlemmer. Ja. Hvad mindre de er døde, ikke? Altså, og der vil jeg sige, selvfølgelig key-medlemmer
altså sangskriveren. Ja. Altså, hvis Jimmy Page ikke var med Præcis. til Led Zeppelin Union, så har det sgu været lidt underligt, ikke? Jo. Og i øvrigt også, hvis de har fået en anden forsanger. Ja. Men trommeslager var ikke så. Nej. Altså, selvom... Ja. Nej. Men det var så på grund af dødsfald, ikke? Men jo, jeg vil sige... Det er vi der, hvor vi kan sige, at front person skal være rimelig intakt. Har du et eksempel på en reunion, hvor forsangeren er skiftet ud? Altså med en anden forsanger? Ja, med en anden forsanger, hvor vi stadigvæk kan tale om en reel reunion. Altså, jeg synes det er faktisk... Jeg tror, vi nærmer os noget her. Jamen, jeg ved faktisk ikke rigtig helt nej. Fordi der er jo... Altså, Black Sabbath for eksempel, ikke? Havde jo både Ozzy og Ronnie James Dio som forsanger. Det er rigtigt. Og de blev... med line-up'et med Ronnie James Dio blev genforenet i 2007. Ja. Og jeg kan selvfølgelig sige, ja, det var en reunion. Nu var du ude i den der Deep Purple, altså det der med Mark 1 og Mark 2. Ja, det er lidt det samme. Det er lidt det samme. Det er lidt det samme, ja. I en reunion, hvor forsangeren så skiftet ud. Jeg synes, den er lidt... det er i hvert fald noget, jeg skal tænke over og vende tilbage med. Ja. Okay, godt. Det er en aftale. Ja, jeg vender tilbage til senere afsnit. Ja, du sender en mail. Ja, det gør jeg. Okay, fedt. Godt så. Vi er kommet til det sidste afsluttende spørgsmål, og det skal naturligvis handle om en afskedsturné. Mm-hmm. Hvilket band afsluttede deres karriere i 2019 med afskedsturnéen The Final Campaign, men har alligevel, på trods af det, spillet op til flere reunion shows siden 2024? Siden 2024? Ja. Jeg skulle lige til at sige Motley Crue, men det er det jo ikke. The Final Campaign. Skal du have en lille hjælper? Ja, tak. Det er et metalband. Ja. Campaign. Jeg tror, det er det noget black metal? Er det noget... Det er over i en mere thrashed genre. Ja. Ja, jeg hører, du siger. The Final Campaign. Jo, det siger mig... Er det Megadeth? Nej, det er det ikke. Jeg har hørt det der. Hvis jeg nu siger til dig, at det er verdens bedste metalband. Slayer. Det er nemlig Slayer. Selvfølgelig. Ja, det er nemlig Slayer. Ja, det er rigtigt, selvfølgelig og der vil jeg så sige, altså, det er ikke en lang pause, de har haft der. Nej, hvor lang pause skal man have, før man kan... Ja, før man egentlig kan... ja, lige præcis. Ja. Lige præcis. Ja. Altså kan man sige, og det er lidt sjovt, fordi når man har fulgt med i det, så er det jo, altså Kerry King, guitaristen, har jo kørt sit eget show. Han er jo fortsat med at spille musik, og de andre not so much, i hvert fald ikke sådan i rampelyset. Ja. Og der har den ene gang efter den anden blevet afvist reunions, så jeg synes, at jeg hele tiden begynder at snakke om reunions, når man nærmest lige er gået i opløsning. Sådan 2-3 år efter, det synes jeg heller ikke, det holder ikke. Nej, det holder nemlig ikke rigtigt. Så bliver det mere sådan et marketing stunt, at man sælger det som en reunion, men det er for tidligt. Og hvad hedder det? Ja, og nu kan man vel godt tage, jeg ved ikke om bandet som sådan har kaldt det for en reunion, men de spiller i hvert fald. De har ikke nogen turné planlagt, men de spiller. Ja. Ved forskellige indimellem, headliner i hvert fald. Jeg så lige de headliner. De spiller. Og jeg har det sådan med Slayer, at jeg har nok været til min sidste Slayer-koncert, fordi efter den der, altså hvor man så lægger det ned, og så er de lige rejser den op efter et år. Nu tror jeg har fået nok, ikke? Men på den anden side, skal man ikke også have det i sit hjerte at tilgive et band som Slayer for det? Jo, det er rigtigt. Og jeg ved, at Slayer mangler penge. Det har altid været problemet med Slayer. Jeg tænker, at Tom Araya er færdig med at lægge den terrasse, han egentlig har planlagt i 25 år. Jo. Og så har han ikke flere projekter. Og så tænker jeg, fandme nej. Og så bare høre kaffekanden snore der i en blokstue. På en holdmode. Ding, ding. Det er kedeligt det her. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men det sjove er jo, altså jeg har jo sådan en idé om, og det kan godt være, at den er lidt farfetched, men altså, Dave Lombardo, han smuttede jo fra bandet i sin tid, fordi han ikke mente, at de fik penge nok. Fordi det er rigtigt. Ja. Altså han mente jo, de fik jo en slaveløn for de turnéer, de tog på. Ja. Så han gad simpelthen ikke den dårlige. Det er ligesom de andre medlemmer, de accepterer bare lortelønninger, åbenbart. Men Dave Lombardo, han kan få et job alle steder. Ja, det kan han. Det kan han. Men han gider, altså det er i hvert fald en officiel forklaring. Det er, altså, udover, der var også eller andre småting. Men han synes i hvert fald, at de solgte sig selv for billigt. Det var fedt. Han er den eneste, der har en idé om sit eget værd. Ja. Det er nok. Det var afslutningen på quizzen her. Nu skal jeg lige, nu tæller jeg lige op. Jeg tager lige en hurtig optælling her.
Ja, bare du er korrekt. 4, 5, 6, 7, 8. 8 ud af 15. Så 8. Ja, det kun 8? Ja. Jeg synes, du har sagt ja, og det var rigtigt mange gange. Ja, det har jeg også, men ikke så mange gange, som du troede. Ej. Beklager. Jamen, der var mange gange her til sidst, synes jeg. Det... Du har fået nogle meget nemme, synes jeg også. Nå. Ja. Mm-hmm. Det kan du godt sige, når du har lavet spørgsmål. Ja, jeg lagde helt åbenlyse fælder ind. Nå. Altså et covid-spørgsmål i 2022, det giver jo ingen mening. Nå, never mind. Ironi kan forekomme. Ja, og dit Guns N' Roses svar, det er jo en pinlighed. Ja, altså, det er slettet. Ja, det kommer ikke godt. Men har vi været omkring? Var det en god reunion der? Skal vi udgive nyt materiale næste uge? Det synes jeg, vi skal. Ja, om ikke andet, så sidder der mange derude, som gerne vil have noget nyt materiale. Det er rigtigt. Ikke? Det er altså, som for fansenes skyld. For fansenes skyld, ikke? Altså, jeg må sige, det er ikke for pengene i hvert fald. Vi vil jo ikke være her uden fansene, vel? Nej, det er rigtigt. Det er dem, der har båret os frem. Ja. Så for deres skyld. Ja. Ikke for vores egen. For deres skyld. Så synes jeg, vi skal... Så holder vi sgu en reunion mere næste... Ja, det gør vi. Altså, vi er jo for fanden... Hvad er det? Er det sæson 7, vi er nu? Eller 6? Jeg kan ikke engang huske det. Men altså... Ja. Sæsonen lige det kan være, flyver afsted. Holde en hiatus for at komme tilbage igen. Og så prøv at høre. Prøv at tænke dig. Okay, vi siger... Nu gider vi ikke det her podcast mere. Og som 20 år... Prøv lige at forestille dig. Om 20 år... Ja. Så laver vi en reunion. Ja. Er du sindssygt, man? Nettet vil koge. Ja. Det vil ikke mit år. Ja. Vildt. Hvad hedder det? Men med de år... The never ending. Ja, the never ending podcast. Præcis. Jamen er der egentlig ikke noget med, apropos, altså du er jo godt inde i KISS. Er det ikke noget med, at de er stadigvæk på deres afskedsturné, eller hvordan er det der? Nej, det er det ikke. De er definitivt stoppet nu. De er definitivt stoppet. Ja, de gjorde det i december 23. Der spillede okay, de. Men var det ikke noget med, at afskedsturnéen, den var ufattelig lang? Jo, men altså, det er fordi, den reunion, de lavede 96, det var med de originale medlemmer. Okay, nu kommer vi til det igen. Og så i 2001, så kaldte de det en farewell tour. Ja. Men det var jo kun en farvel til den originale line-up, fordi så fik man jo et andet... Hello newbies. Så fik man et par andre medlemmer ind, ikke? Og en gammel trommeslager ind, og så var det pludselig det nye KISS. Og det altså, kørte jo så i 25 år, og indtil folk ikke kunne mere. Ikke engang fansene knap. Nej, fedt. Så. Nå, jamen Søren, på den tone, så tror jeg, vi skal sige tak for i aften. Eller i dag, eller i hvad fanden det nu er, der hvor du er. Der er ikke nogen, der ved, hvad tiden er. Nej. Tid og rum opløst. Det kan være morgen, det kan være nat, det kan være aften, det kan være... Who knows. Det er internettid. Ja. Der hvor du nu er, så siger vi tak for denne gang. Tak for denne gang. Tak fordi du lyttede med til Ud af en Tangent.